Smiler Mini. I forbilledet. Nærmest kravler Patrick Bøje ud i herreløs boks. Ja, han har fået en et ordentligt tryk. Jeg ved ikke, hvad der skete. Og så man kravlet de sidste 7-8 meter ud i boksen. Så er Neising, mens Herlev har trukket Michael Madsen ud. En situation her, hvor han løber sammen med Kasper Brandis. Han får en hård takling og mister helt pusten der. Og også mundbeskytteren, ser vi, eller tandbeskytteren, der er røget ud. Og sådan forlader man altså ikke en hockeybane, med mindre det går ondt. Du så også har spillet pucken lidt før, så havde han undgået den situation. Og her ser vi Patrick Bøje, der er ved at få lidt behandling. Det er onsdag 22.12. kl. 19, og Herlev kommer på besøg.